Hvad står der? Jasmin. Sådan en anmodning. Vi kan ikke tage andre spørgsmål. Snart, tror jeg. Det gør vi meget snart, heldig. Vi glemmer tykke hende. Hvem er tykke? Jeg kender sgu ikke. Jeg kender ikke nogen tykke. Jeg kender masse tykke mennesker. Jeg kender ikke en specifik tykke. Hvem er det? Who is that? Kom ind. Jasmin. Der er noget, der kan jeg måske som en bar. Hallo? Hey! Hallo? Hey! Hallo? Fucking pussies, man! Yeah! Hallo? Hvad så, man? Jeg har billeder, og du har fucking mask på din lille luder. Mm. Hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad så din luder, man? Hvad så, hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad så? Lad mig fucking spørge på den her skam, jeg knipper jer, man. Er det mig, der hopper ind i din live? Hvad? Er det mig, der hopper ind i din live, og jeg skal spørge, hvad så? Selvfølgelig sætter du mig ind, din lille luder, man. Selvfølgelig sætter du mig ind. Når jeg siger til jer, du skal sætte mig, sætter du mig bare ind, min ven. Hvad siger du? Niklo, de fede kål, man. Mm, hvad med? De fucking danser. Det er Miklo, jeg pusher dig. Jeg pusher to, jeg pusher tre, så oplad. Og spændt lidt om natten. I er som en fans. Miklo, kom så. Yes, really. Walla, du varm. Hæ? Hvor chicken, hvor chicken? Prøv at kigge til højre og venstre, se om du kan finde en. Jeg er så korrekt, du varm, walla, du er. Hæ? Du var min. Du kan heller gøre noget, min ven. Ved du, hvorfor jeg ikke kan det? Så du kan bare ikke gøre noget, min ven. Hvorfor jeg ikke kan det? Hvorfor kan du det? Hvad vil en eller anden kvindes profil med sådan? Han Betty, hun siger Betty, jeg siger hey. Hvad vil en eller anden kvindes profil med sådan? Hvorfor kan jeg ikke gøre noget? Skal du ikke Celine? Hvor er du Celine? Jeg har sagt det til en hver, der følger med i min live. En hver, der har noget imod mig, elsker Vaseline. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg kan bare en ting. Miklo. Ja. Hvad hedder du rigtigt, Orla? Hvad hedder du rigtigt? Mig? Ja, dig. Osama Bilatin. Ja, det er det rigtige navn, ikke? Ja, Osama Bilatin. Tak, du bare er en thug. Er du blot eller krybs? Du er en kælling, bror, man. Du er en fucking killing. Ew. Look at daddy. Du ser mig røbe eller fuck off, ha? Thank you, daddy. Thank you, daddy. Miklo, jeg købte en par øjne på sig for tilbage. Du tjener samme kønsop dig selv. Der er du typen, der kigger dig selv i spejlet og bliver lydelig. Normalt, G, prøv at jeg hørte det. Jo, Miklo. Miklo, jeg hørte du tager selv i pærerne, mens du spiller pæk, man. Har du hørt det? Ja. Hvordan tager jeg mig selv på pærerne i flere tjæller, mens jeg spiller pæk? Jeg kan max tage mig selv på én pæk. Prøv at uddybe det. Prøv for at tjæl ud det. Du har én nippel, man. Lad være med at sige, jeg tager mig selv på pæk. Du har én nippel, prøv, man. Jeg kan max tage mig selv på én pæk. I mens jeg spiller pæk, fordi jeg har en hånd lige her, og en hånd lige her. Miklo. Ja. Jeg ved, alt ind på den her live, vi kan godt vide, hvor du kommer fra land. Hvor kommer du fra land? Hvad tror du ellers, de vil vide? Hvor kommer du fra land? Hvad tror du ellers, de vil vide? Nu hvor vi deler den land. Walla, på min mor, jeg har et billede af dig uden det der. Walla, jeg kommer til at vise det. Lad os se, vis det. Walla, kan jeg ikke vise det? Send det lige til en. Ja, det er det. Du er nødt til at sende det til mig. Miklo! Miklo!
Ew. Mikkel, jeg skal lige skaffe billedet, ikke? Og så tage mig ind igen. Ew. Jeg skaffer billedet, så tage mig ind igen. Han tager dig ind. Ew. Mikkel er den store arm. Hvorfor er det de var så? Jeg må ind her noget, fordi... Hvad? Mikkel. Mikkel. Mikkel, jeg skaffer billedet, der er ikke... Hvorfor er det kommer fra dig? Hvorfor er det kommer fra? Hvilken hvad? Hvilken regnskov kommer du fra? Den, din mor har glemt at bebede for 20 år siden. Ah, den var god. Den regnskov, min ven. Sæt mig ind lige om 2 sekunder. Nej. Hvad så? Jeg skal skaffe billedet, din pussy, mand. Hvad? Jeg skal skaffe billedet. Okay. Hvad så? Miklo, ew. Mm. Lad mig fortælle dig en ting. Mm. Din fucking dansker, du er så beskidt, din svans, man. Skal jeg fortælle dig en ting? Ja. Lad mig lægge mig for snart. Skal jeg det? Seks, man. Der var nogle folks. Skal vi give